Hej og velkommen til video. I dag sidder vi her foran kameraet, og inden der kommer for mange kommentarer, ja, simsaladen har en anden hårfarve. I dag, Maria, der skal det jo handle om en bog. Den her video er i samarbejde med Meaningful Moments. Ja, og det er altså en bog, og vi kender dem, der har lavet den. Det er ikke noget, vi har fået penge for. Vi tænkte bare, at det var en grineren idé. Vi har fået bogen, det er vigtigt at sige, så derfor er det teknisk set reklame. Men der er ikke nogen penge, der har switchet hænder. Det er simpelthen en bog med en masse forskellige skjulte oplevelser i, som er en bog for par. Det er den parudgave. Og vi er et par, ja. Så det er en udgave for os. Nogle gange i hvert fald. Nogle gange. Og det er altså en masse forskellige oplevelser, hvor man sådan har sådan et felt, man skal skrabe. Så kan man tage et billede på af de ting, man har lavet. Her bagpå står der også, det er de uventede øjeblikke, som skaber uforglemmelige minder. Og det er jo netop det. Simon har lært at læse. Jeg har lært at læse, selvom det står i skråskrift. Eller hvad det er. Så det tænkte vi i dag, der vil vi prøve at lave nogle forskellige ting, udfordringer, challenges, et eller andet for den her bog her. Ja, man. Og hvis I så kan lide det her content, så kan I jo sige, at I vil have flere, fordi så prøver vi helt bogen. Så hvad tænker du? Jamen, skal vi ikke bare lige bladre lidt i det og se, hvad for nogle oplevelser der er? Jo. A few moments later. Så skal man starte den her store, grå felt her. Ligesom når man har købt en lotto, som man jo ikke har, fordi det vil vi ikke reklamere for, for det må vi ikke. Et lille tip. Lad være at skrabe en kniv. Nå Maria, hvad står der i book? Skab en kulinarisk overraskelse ved at spørge to vennepar, hvad de spiste i går. Vælg 5 ingredienser fra hver ret og sammensæt en helt unik ret med de udvalgte 10 ingredienser. Åh nej. Giv retten en crazy oprindelseshistorie og et sjovt navn. Skriv opskriften ned. Hvem ved, det kunne blive jeres nye to-go-favorit. Okay, så det vi skal, det er, at vi skal vælge 5 ingredienser fra to vennepars sidste spiste mad. Ja. Jamen det er meget sjovt, altså, så det vil sige, at hvis nu at vores vennepar har spist bøf bernæs med rødkål, gulerødder og agurk og ris, så skal vi vælge 5 af de ingredienser fra 2 par, og så skal vi prøve at sammensætte noget lige ud for det. Så jamen, så skal vi jo ringe til nogle mennesker. Vi ringer til vennepar, hvad? Hallo? Hallo. Nadja, et spørgsmål. Ja? Hvad spiste I i går? Spiste sushi i går. Fuck, hvor froden! Tak for hjælpen. Selv tak. Der er jo ikke 5 ingredienser i en sushi. Jo, for så er der ris, og der er fisk, der er laks, og der er tamburerejer. Der er fisk og laks. Og måske så kunne man sige noget chili mayo og ristet løg og sådan lidt af hver. Jeg prøver at ringe til en ven og se, om han er lojal. Hey. Hallo? Hallo. Hej. Må jeg forstyrre i 30 sekunder? Du må tage så lang tid, du har brug for. Jeg har brug for 30 sekunder. Vi sidder lige og laver en video lige nu, i dette sekund. Der er gået 16 sekunder nu. Ej, nu bliver jeg stresset, det kan jeg godt mærke. Det eneste, jeg skal spørge dig om i går, det er, hvad spiste dig og Karoline i går? Det er et godt spørgsmål. Sådan noget kan jeg ikke huske, Simon. Jamen, det skal du skal lige finde ud af. Vi spiste græskarsuppe med pastahorn og bacon. Græskarsuppe? Ja, hjemmelavet græskarsuppe. Lækkert. Vi har en græskarsuppe, og vi har sushi. Det er altså meget lækkert. Men sushien behøver ikke være sushi, jo. Det vi skal huske på, det er, at vi kan tage risene og lave en græskarsuppe, og så putte risen ned i græskarsuppen. Og så kan vi putte, ja, stegt laks. Ned i græskarsuppe. Det bliver så spændende. Nej, det er så ulækkert. Ja, men det bliver så godt. Ej, okay. Like for ja. Så det vi skal nu, det er, at nu skal vi ud og handle, og så skal vi have lavet den her ret her. Og så må vi se, om vi får lavet den mest kulinariske, lækre ting, eller om vi får noget meget... Eller om vi skal spise noget andet. Ja, eller om vi skal bestille pizza senere. Det må tiden vise. Til supermarkedet uden et navn. Woo! Shabbatua, gulerod. Der var græskarret, fedt, lakse. Den her, den er god. Jeg kan mærke det. Der skal også spidskommen i. Det er altså ikke noget, jeg spiser. Vi er nu kommet hjem, og vi skal til at lave det mad der, som vi er blevet udfordret i at skulle lave. Og lad os lige vise, hvad vi har fundet ud af. Badam. Så det vi har fundet ud af, det er sesamfrø. Det er fra sushien. Ovenpå. Så har vi ingefær. Det er fra sushien. Det er 2. Så har vi laksen, som skal ovenpå sushien normalt. Det er 3. Og så har vi risene. Det er dog ikke sushi-ris, fordi det synes vi er måske lidt wack.
Så derfor så prøver vi bare så vidt muligt at lave en lækker ret ved at bruge rigtige ris. Er det ikke rigtigt? Jo, og vi har lavet hvidløg, eller vi har hvidløg til, til det bruger man også til sushi, til ovenpå. Det er min yndlingssushi, ja, meget specifikt, men det er lækkert. 1, 2, 3, 4, 5. Så det er 5 ting, og så ud over det, så har vi jo købt det her sådan græskar, fordi vi skal jo have græskarsuppe. Den er næsten på størrelse med det hoved. Jamen, du har virkelig taget den forkerte side at vise. Den ser jo ikke særlig lækker ud. Den ser ikke så lækker ud generelt. Men der er ligesom blevet købt lidt ind til det. Der skal spidskommen i, og der skal citron i, og der skal chili i, der skal fløde i, der skal gulerødder i. Og der er vi snydt lidt, ikke? Der er lidt mere end 5 ting her. Ja, men det var minimum 5 ting. Og så har vi bare lige købt den, der skal til suppe. Ja, det må også godt smage godt, jo. Og så skal vi have skåret det her i tæren, og vi skal have alt muligt. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal svitse græskarret i gryden. Så det, vi gør, det er, at vi tager græskarret, putter det ned i gryden, og så svitser vi græskarret i gryden. Kan jeg vide, om der er en metode, eller om det betyder, at den er umoden, eller hvad det betyder? Det kan være, prøv at tage en brødkniv. Yeah! Så vi sådan en save i den. Se, det er lidt bedre. Det skal jeg. Ej, hvor er du stærk skin. Haram! Skal man have kernerne med? Det ved de ikke. Den er meget hård indeni. Det skal vel også laves, altså. Det er jo ligesom... Skal du købe sådan noget græskar? Delish? No. Ja, tilbage på plads. De kan spises, det er hvad de kan. For shit. Skal det bare ned i gryden? Jeg skal spise det i gryden, ja. Nice. Så hælder jeg det ned nu og skærer dem der færdige. Ja. Giv det. Hvor mange likes skal du have for at spise i den her? 5 millioner. Det var mange. Ja. Lad os prøve med 500. Altså jo, men så kan det eventuelt godt være, at jeg spiser noget, der ligner en chili. Men hedder en peberfrugt. Så kan vi godt sige det. Vi kan da godt lige smage på det. Gør du bare skal. Okay. Du prøver. Det smager meget fint. Er du ved at dø? Nej. Vil du have? Nej, jeg skal. Jeg spiser dig lidt mere. Hvad er der? Du vil dø indeni. Nej. Skal vi have kernerne med? Du ved godt, at det ikke er særlig meget, der skal i, ikke? Nej. Altså, det er alt for meget. Det er kernen, der er det stærke, ikke? Jo. Er du syg i hovedet? Yes, it is. Baby spicy. Han gør det for likes. Han gør det for likes. Vi skylder jeres 500 likes. Sådan det. Ned med noget chili i det her mad. Hvad sagde du med dig til løg? To hakket løg. Løg? Løg. Du kan ikke se mig, når du står her. Godt, så du står her. Lad smøret smelte i en gryde og svits græskar, gulerod, løg og chili i cirka 2 minutter. Tilsæt tomatpuré og steg yderligere 1 minut. Kom grøntsagsbouillon og lad det koge i cirka 25 minutter til græskar og gulerod er møre. Jeg har puttet noget ingefær i. Bam. Ja, og tomatpuré, hvor meget skal der i? 2 spiske i. Det er noget, det her, Maria. Det er bare grøntsager. Jamen, det kommer. Det dufter ret rodende, det her. Det er også en gulerod her. Prøv at tænke, du ved den her? Nej. Du får bare et kæmpe kys. Not worth it. Jeg har givet dig pizza. Nej, det har jeg ikke. Jeg har givet dig maggen. Nej. Der er kommet vand i. Så nu skal det bare simre i 100.000 milliarder år. 25 minutter. Ja, så nu kan vi gå i seng. Godnat. Godnat. Og sov godt. Godnat. Så har suppedasen stået i rigtig lang tid. 25 minutter. Så hvad nu? Det ved jeg ikke. Nej. Vi skal også koge ris, jo. Åh, det dufter frødder. Der skal ikke salt og peber i sådan noget. Jo. Hvad gør vi med laksen? Skal den bare ned og koge sammen, eller? Den skal ned og koge efter vi blender. Det var det, jeg sagde. Åh, det brænder. Hold det nede under, og ikke op. Man må ikke slå laksen, skat. Hvorfor ikke? Det må man bare ikke. Altså, jeg er bange for, at du ødelægger smagen af laks for mig. Det vil være træls. Jeg elsker laks, så det vil bare være
monsternederen. Sådan nogle stykker her. Ja. Yeah. Se, flot. Meget smukt. Du er en laksemester. Hvor lang tid skal de så koges åben? De skal bare koges åben. Jeg vil det her. Cirka. Så det vi gør nu, er at vi tager laksen og putter over i mælken. Så i forhold til hvor meget suppe der er, så er det virkelig... Vi finder nok ikke så meget laks. Det er sådan et hemmeligt stykke, man får en gang imellem. Så er suppen done, håber vi på, og vi skal nu smage på den, så nu henter jeg risene. Og så anretter vi det, så det er en rigtig sushi græskaroplevelse. Så nu er det tid til at smage. Vi starter med at tage risene, som jo er fra sushien, og putte på vores tallerkener. Og så tager vi noget af det her sådan suppe her. Med laks. Ja, det er vigtigt. Masser af laks. Ej, skal du spille på bordet? Jeg spiller på bordet. Jeg er ikke en anretter. Ja, det kan du godt se. Det eneste, der er, det er, at vi har købt meget lidt laks. Så derfor så kan vi ikke rigtig se det i vores mad. Så det er sådan noget med, at vi smager det, og hvis det smager super godt, så ved vi det til næste gang. Hvis ikke, så er det meget heldigt, vi kan putte særlig meget i. Yep. Og så skal vi anrette det med det her sesam her. Det bliver vi nødt til, fordi ellers så havde vi ikke den sidste ingrediens af en sushi. Det er rigtigt. Så der skal lige en lille bitte smule på. Det ser da meget cute ud. Det her, det er vores resultat. Det her, det er... Vi skal finde et sjovt navn og en sjov historie til det. Det er en blanding af sushi og en græskarsuppe. Fordi det er det, vores venner de havde at spise i går. Og vi skal finde på et godt navn. Sushi eller Halloween. Sushi-ween. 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 Skal den hedde, fordi græskar er Halloween-agtige. Præcis. Sushi-ween. Det lyder faktisk også lidt som noget, man godt kunne få på en sushi-restaurant. Sushi-ween. Ja. Hvorfor sagde du det i den tone? Det var ikke sådan. Og hvad var det mere, man skulle finde på? Så skulle man finde på en sjov historie til. Om den oprindelse. Dens oprindelse. Altså, hvordan den er kommet til? Ja. Okay, nu skal I høre her. Tilbage i 1700-tallet, der havde man ikke så meget mad. Mm-hmm. Så der var den her mand her, som de kaldte ham græskartyven. Han havde det med at stjæle græskar på græskarmarker, tage det med hjem, koge det til suppe, og så, solgte han det på det sorte marked. The Black Market. The Black Market. Og så en dag, så mødte han en fiskerpige, og de blev forelsket. Og hun kom hjem med frisk laks hver dag. Og så elskede tænkte de... laks, det var hendes livret. Det var hendes livret, laksen der. Mm. Og så tænkte de, vi kan blande det sammen, det her. Yeah. Og så blandede de to ting sammen, græskarsuppen og laksen. Og så opstod sushi-ween. Slut. Nej, for der mangler risen jo. Og det var fordi... at så tog de deres opskrift med til Kina, hvor de mødte en kinamand. Og der mødte de en mand, og han sagde, den er rigtig god den her, men den mangler lige en lille smule mere. Den mangler prikken over stregen. Prikken over stregen, ja. Okay, resultatet var simpelthen sushi-ween. Og nu skal vi så smage, hvad hele den her hype fra 1700-tallet går ud på. Tak i lige måde. Vi skal have laks med. Skal jeg have laks med? Okay. Nej, vent på mig. Det er meget varmt. Lad os smage på skidtet. Smager ikke noget. Mm. Jeg tror, der skal salt i. Meget salt. Meget mærkeligt med laks. Det er mystisk. Jeg er faktisk heller ikke rigtig om suppen. Nu prøver du lige igen med noget salt på. Ja. Du bestemmer selv, hvor meget du har på. Okay. Lad os se, om det gør noget med lidt salt på. Sushi-ween. Hallo sushi. Gav det lidt mere? Ja, men det smager godt. Jeg prøver lige suppen alene. Jeg synes faktisk, det er meget fint. Suppen er faktisk ret god alene. Jamen, jeg kan godt lide den med risen på. Synes jeg. Jeg kan godt lide det uden risen. Men jeg er så ikke så god til supper bare, fordi at, så er der ikke noget fyld. Altså, jeg synes, det er meget fint. Jeg synes, laksen er off. Men alt det andet synes jeg er fint. Det er jo faktisk bare græskarsuppe med ris, så. Ja. Så er det faktisk ikke særlig meget sushi-ween over det. Jo, der er stadig ris i. Don't do this at home. Lad være med at sige til jeres forældre, at de skal prøve det. Sushi-ween er ikke et hit. Men det vigtigste er, at vi har hygget os. Vi har hygget os rigtig meget. Så nu skal vi jo faktisk tage et billede af maden, smide det ind i den her bog, og så skrive vores historie ned inde i bogen også. Fordi det skal man jo. Og så en eller anden dag, så har vi udfyldt alle de her sæder her med oplevelser. Den her bog her, den kan købes på internettet. Så hvis du er i et forhold,
og du tænker, vi mangler nogle ting at lave, så kan I jo overveje den her bog her. Der er et link ned i beskrivelsesboksen. Reklame, selvom det ikke er betalt. Og jeg er ret sikker på, at man også kan lave det med en veninde eller en ven, hvis det er det, man har lyst til. Sagtens. Der står ikke i den, man skal kysse jo. Det kan man jo også godt med en ven, så det er fint nok. Vi vil simpelthen sige tak, fordi I så med den her video her, hvor vi prøvede en af de her udfordringer her. Hvis I godt kunne tænke jer at se os prøve nogle flere udfordringer. Udfordringer. Fra bogen. Udfordringer, det er noget helt andet. Så skriv det i kommentaren. Ja, så skriv det i en kommentar nedenunder. Husk at subscribe til kanalen. Klik på klokkeikonet for at få besked, når der kommer nye videoer på kanalen. Og så er det egentlig gerne tilbage at sige, I må have en fantastisk Halloween. Og den her opskrift her, den står selvfølgelig på tekst-tv. Tak fordi I så med. Mit navn er Simon. Mit navn er Maria. Ha' det godt. Hej. Det blev til mækken i stedet. Sådan det.